Hyben er en plante eller frugt, der lever længere end én vækstsæson. Den er startet som en haveplante, men har derefter spredt sig til naturen og derefter blevet naturlig vegetation. De er orange, højrøde, brune eller sorte. Strandsennep er en enårig art og lever derfor kun én vækstsæson. Den vokser ved vandkanten og kan derfor kun leve én vækstsæson, eftersom det med tiden vil blive højvandet. Strandsennep er blågrønne og har små violette blomster. Strandarv er 5-25 cm høje, vokser på stranden og strandvolde. Det er en flerårig urt med tæppedannende vækst. Sodaurten står nær strandsennepen og har samme økologiske funktion. Urten står på forholdsvis saltet jord. Det er en enårig urt, der ligner en busk og nogle gange små træer. Katastrofale forstyrrelser forårsaget af mennesker og dyr, som vi ser her, men kan også opstå ved naturens kræfter. Hænder disse forstyrrelser igen, er det kronisk forstyrrelser. Diagrammet her viser strandens vinterprofil og revlerne.